Hej alle sammen, der har her, og i dag så vil jeg komme med en anden metode til, hvordan man kan optage sine spil på direkte fra konsollen til sin PC, eller hvad bare i min tilfælde. Og man kan se her, at man kan bruge den her video USB optager her. Der står her, at det kopierer fra din VHS, DVD kamera direkte til din hard disk drive, men man kan også bruge den til at optage sine spil med direkte. Hvad mener jeg så med det? Det jeg mener, det er, at du kan tage dine composite kabler fra din konsol af til de her tre composite kabler, sætte dem ind her, og så hen til USB-kablet. For at give en hurtig demonstration, så kan man se her, de tre her på på højre side, de er til PlayStation 2, mens de her tre, der er på venstre side, de er hen til USB'en, som man kan se her. Det er den her, der bruges. Man kan se her, at den går hen til USB'en, som går hen til PC'en. Hvordan er det så, man optager det? Jo, når man har han har sat de her ting ind, jamen så er det, du sætter den her ind. Du installerer det her program, som installerer en driver og en separat redigeringsprogram, som kan redigere videoen for dig, og den kan se den her USB driver, den bruger. Så det jeg vil vise jer lige om lidt, det er hvordan man installerer det på PC'en. Så 2 sekunder. Jo, nu er vi til min PC. Man kan se, at jeg bruger Windows 8, og ja, jeg ved godt, det ringer, men forhåbentlig, så kan I følge med på det. Jeg har lige sat CD'en ind, og man kan se her, at man kan køre eller installere programmet fra mediet. Så det gør vi. Så man kan se her, så står der installere driver, så, og Showbiz, det er selve, hvad det hedder, programmet, redigeringsprogrammet. Så nu trykker jeg på install driver. Så det gør vi. Nu starter den alle de her forskellige ting. Og nu står der, at jeg har installeret det. Men som normalt, så burde den bare processen være der, hvor at, man bare installerer det. Bare for at vise det igen, jamen så kan vi bare trykke på modify. Som bare får det til at komme. Det er fuldstændig det samme det her. Og nu har vi installeret det. Så er det nu, vi kan tage vores USB, som jeg har vist før. Put den ind i USB-drevet. Og nu burde den blive genkendt hernede. Nu ser vi, om den gør det. Der kan vi se, at der står Video Grabber Dev 3D ud. Det er den, vi skal bruge. Og så står der også, at vi kan installere Showbiz. Men inden jeg viser, hvordan man installerer Showbiz, så er det, jeg gerne vil komme med en alternativ til, hvordan man kan installere sin driver. Jeg har lagt mærke til, at nogle, de godt kan få det besvær med det. Så, det man skal gøre, det er at gå ind i sin start, højreklik, på en eller anden måde komme hen til sin enhedshåndtering. Og det gør man så. Og så kan man se her, hvis vi ikke, der burde være et eller andet sted her, hvor der står noget med, at den ikke kan genkende det. Hvis der gør det, jamen så er det, at I skal prøve på at installere det via den vej. Hvor man højreklikker på det, og så trykker man på egenskaber, og så er det, man finder ud af. Lad os lige prøve at lave et eksempel her faktisk. Vi tager bare den her. Egenskaber. Og så er det, at den siger, at den ikke kan finde det, men så er det så, at vi kan installere det. Hvis jeg husker rigtigt, vi hjælper at opdatere. Så er det, at man kan søge efter, eller gennemse computeren efter driver softwaren. Og driver softwaren, det ligger herinde, som ligger for åben, og så kan man finde driveren her. Så derinde, der er det, den ligger. Sådan installerer man sin SMI USB grabber. Så det er sådan, man gør det i hvert fald, hvis nu er det ikke kan få den til at fungere. Så lad mig lige prøve at åbne for CD'en igen. Og installere Showbiz. Og man kan se her, at den ikke er på dansk, men så tager jeg bare en engelsk version. Og jeg har også lige tændt for min PlayStation 2, så hvis der skulle komme et eller andet, hvis der kommer en videosignal, så burde der gøre det. Så gør vi det. Så gør yes. Nu står der username. Jeg kender den bare for Kento. Nu står der licenskeyen her. Licenskeyen, den sidder, om bag CD'en, som man har købt. Når man har så gjort det, så er det, at man trykker på next, og next, og så kører man derudad.
Okay, nu er jeg færdig med at installere det, og nu trykker vi på finish. Og nu er det så normalt, man plejer at, at genstarte computeren, for at ligesom driveren kan finde den. Men lad os lige prøve at se, om Arc Software, den der showbiz program der, har fundet min USB. Hvis den ikke har det, jamen så er det, vi prøver på at se, så er det så, vi prøver at genstarte, for eksempel den kommer. Så står der her. Den er vi brugt af en andet program. Okay, den er der ikke. Så lad mig lige prøve at genstarte og se, om den kommer via det. Så 2 sekunder. Så er vi tilbage. Det eneste jeg har gjort lige nu, det er bare at genstarte og åbne programmet. Og så har jeg trykket på Capture. Og så har jeg trykket på SMI Grabber Device. I så før, at den ikke var der, men nu er den der. Og nu kan I trykke på den, og så kommer den. Og nu er det så, man trykker på Video Composite Video. Det er den, vi har brugt. Og så Audio Pin Source. Det er den, I bruger. Og så er det, I måske kan høre slide-videoen i baggrunden lige nu. Jeg håber, I kan høre det. Men nu er den der i hvert fald. En anden måde, hvorpå jeg kan vise på, at den er der, det er, at hvis jeg går ind i min XSplit, går ind i min ad, og så kamera, og så kan man se, der står SMI Grabber Device. Det er den, man bruger til at optage sine spil med. Og man kan se her, så kommer Sly her faktisk. Selvfølgelig så kan man ikke se den fuldt ud, men den er der. Og man kan også se den, man kan nok, I kan nok ikke se den, men jeg kan se den her for mig i hvert fald. Så det er sådan, man gør det i hvert fald. Og nu vil jeg gerne lige vise en anden måde, hvorpå man kan gøre video måske lidt bedre kvalitet. Det er ved at sætte den her på PAL B. Tryk OK. Og så er det, når man cap, så er det, man går herned i Saved Files, sender den på MP2. Her gemmer man de forskellige ting. Her laver man en capture frame. Man tager en frame af den her, og så kan man capture videoen her. Så nu skal I se. Og nu har jeg allerede optaget noget i forvejen, som I kan se her. Og det er også den I har set på YouTube. Men jeg vil gerne gøre min kvalitet måske lidt bedre eller anderledes på en anden måde. Så er det, jeg sætter den her ned. Og så er det, jeg trykker på produce. Og så er det, jeg trykker på create file. Upload til YouTube, den virker ikke, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg trykker create file. Sætter den i high quality format. MP4, man kan også sætte på nogle andre, og det kan I eksperimentere med. Men uanset hvad, så er det i hvert fald nu, at den er i god kvalitet. Og så kan I ændre på forskellige settings her. Nu står der jo, at det er 280-720p, men det er det ikke. Det skal I bare vide, det er det ikke. Fordi det er den kvalitet, I har set på YouTube. Den video, I så på min forside af min kanal. Så jeg håber i hvert fald, at det hjalp nogen af jer til at kunne få en bedre forståelse af, hvordan man optager det her nu. Hvis der er nogle spørgsmål, så stil dem endelig ned i kommentarsektionen. Ellers så takker jeg for, at I har set med indtil videre. Og en allersidste ting, inden jeg går af, det er, at hvis I gerne vil optage i HD-kvalitet, jamen så vil jeg anbefale, at I gik efter noget, som hedder HDPVR, som I kan søge på YouTube eller Google efter. Det er lidt dyrere at købe, men hvis I gerne vil have en god kvalitet ud af jeres videoer, jamen så er det, at I går efter det i stedet for. Det her, det er nok for mig, og jeg håber, at I kan leve med det. Så jeg takker for, at I har set min video indtil videre, så vi ses til næste gang. Puh!